I guess marked by the sensing there. Okay, jeg kommer lige tættere på. Åh nej, I må ikke spoil for mig. Shit. Oh! Oh my god, du løber ud over kanten. Nej! Nej! Prøv lige at se, hvad er det? Prøv, nu bliver den i hvert fald vandet, den her pool. Var det fedt? Var det godt, Gary? Ja. Jeg havde ikke nøje på, hvad? Jeg stod længere, jeg lige havde set.